Jeg hedder Tibra. Hej, jeg hedder Sara. Hej, jeg hedder Claudia. Jeg hedder Julia, jeg hedder Somi. Hej, jeg hedder Sara, og jeg trækker som min. Hej, jeg hedder Iben, og jeg hedder Basse. Hej, jeg hedder Silja, og jeg trækker Basse. Jeg hedder Mie. Og jeg hedder Anna. Ja, ved du hvad? Jeg kører den helt. Der er det bakken her. Jeg tager den her. Så vi stiller hesten, så de kan komme ud og ride sådan rigtigt. Og så er der også nogen, der rærer halen og fletter halen. Som Mie gør derhenne. Jeg kunne lige gå hen og spørge hende, hvordan det går med det. Det er ret svært, det er ret Der skal man lige putte tøjlerne over hovedet. Jeg skal bare lige sige, at vi kommer ned og spiser boller nede ved ridebanen. Der skal man putte tøjlerne over hovedet. Nogle af heste synes, det er irriterende. At man lige skal have rusøjerne. Op med sig! Det er ret svært. Ej, nu er den altså rigtig mange minutter. Hvordan ligger det på? Ja, kan I ikke spørge om det? Hej. Tak, Ti. Jeg skal ikke også op lige over det ene øre. Det kan jeg ikke. Nu giver vi næsebånden på. Og den skal udenpå, men på en almindelig pony, der skal den indenunder livet her. Men nu skal den indover. Så ved vi det. Og der skal kunne Og den være skal 2 inde fingre. bag tøjlerne her. Og der skal kunne være 2 fingre i hvert fald Under her. næsebåndet. Hvad er det? Eller bare Det er der sidder på næsen. ja. Så, ja. Skal det være stopper? Det er vigtigt, at I lige får alt hår. Nu står vi og lukker næsebåndet her. Og det er lidt hårdt, det. Det gider hun ikke. Hun gider ikke. Og det er så Somi, som der ikke gider at høre efter lige nu. Nej. Eller lidt Simon måske. Somi, han er lidt stresset lige nu, for han ruder lidt ondt. Det er Somis. Men hvorfor skal man egentlig ride med sadle? Fordi Så sætter han bedre fast. Er der nogen, der gider at hjælpe med at få den op? Og børnedrejler her. Det er vigtigt, at man lægger et underlag på. Hvad sker der da, hvis man ikke gør det? Og ellers sidder det og gør ondt på hesten. Så kommer min mor, hun skal lige lægge i sadlen på Somi. Fordi Somi, han kan være lidt fræk. Ja. Og det er vigtigt, at man går væk. Ja, så går man lige væk. Jeg skal ride på Somi. Er det ikke omvendt? Nej. Simpelthen okay. Hvis den når herind, så passer den cirka. Så skal vi have nogle huller op. Det der. Det har jeg heller ikke sagt. Jo, det sagde du lige før. Nej. Ja, men det er nok alle sammen herude. I kan se, at Tibra glæder sig til at komme ud og ride. Det er en god idé. Og så kan jeg se, at så at Det gør man nemlig. Ja, jeg tænkte faktisk på, om vi skulle låne. Ikke at få frem, hvad de har med. Og nu stopper vi. Hvis man går med en hest, så går man altid på venstre side. Må jeg godt komme op foran? Hey, skubber mig hen derovre. Nej, jeg bliver mest til 2 heste godt. Bare du foran det fint. Og nu fik jeg Jens snart på kameraet, tror jeg. Så er vi kun der, der er Hvis I lige kigger, hvis Mille gider at filme ned på banen, så er der en, der har glemt at tage sin ridehjelm på. Ja, det er der. Hun har reddet i mange år, og man
ned på ridbanen, som der rider uden ridhjelm. Og det kan Sara eller Sara lige fortælle, hvordan man lige... Og det er svært, man må ikke ride med uden ridhjelm. Vi skal sætte en hest op, som hedder Base. Nej, Anne-Mette, han er på folden. Vi skal ud og hente ham på folden. Han er desværre i sin sag, men det bliver meget sjovt at hente ham på folden. Jeg sætter lige hende herover. Pas på, Claudia, der er føde i. Der ser vi Base. Det her det er Base. Og I kan se Sara, hun søger. Vil du lige åbne hegnen for mig? Det skal vi altså have et billede af. Okay, jeg sidder lige og flytter. Det her, det er en handske, som man kan bruge til at strige med. Og det her, det er et sjovt plads. Der står de sammen og gør Basse rigtig fin. Han skal nok blive en rigtig smuk hest. Her ser jeg så den bane, som de skal ind og ride på lige om lidt. Her ser jeg, de lige ved at gøre Basse klar. Og når de har gjort Basse klar, så skal de ind og ride på den der bane. Der står Sara og renser Vi er i gang med at rense håret. Det er ret svært. Hvorfor har hesten så ikke Hvorfor har hesten så ikke sko på? Det er der nogle heste, der ikke har. Og hvorfor er der nogle heste, der ikke har det? Fordi man renser på, og derfor kan det godt blive lidt irriteret. Det gør man bare stille og roligt her. Vi skal ind og hente Basses hovedtøj og sadel. Et meget nydeligt hovedtøj. Og det der er sadlen. Det er godt, kom. Det er Saras families hest. Den er kun 8 år. Hvad er det, I står og laver lige nu? Vi gør den klar til, at jeg kan ride på den. Så den kan spise. I skal jo kun skridt, ikke også lidt? Det er jo det samme som at ride. Ja. Så, og så Der er jo svin på vej op. Skal vi lige se, om vi kan få et billede af, hvor hun sidder op. Der er jo svin. Og nu kommer de. Så trækker I ind, piger. Altså, de er i gang med at skride rundt. De skrider lige dem varme, og så bagefter, så begynder den, altså, jeg ved, de to begynder i hvert fald at trave. Og så skal jeg på Basse, og så begynder jeg også at trave. Altså, når man traver, skal man ride traveletridning. Ej, mor, jeg beder om en pisk. Det er den længste, vil jeg gerne bede om. Hvad sker der? Nå, jeg skal ud og ride tude nu. Silja? Ved du hvad, når man løber med Skift med volden, så er det vigtigt, at man husker at skifte diagonal. Det betyder, at når man rider letridning op, ned, så er det vigtigt, at man kigger på det udvendige forben og se, om når det går frem, så skal man stå op. Og vi ser ikke koldt, når man står op, når det går tilbage ud det udvendige ben. Nu skal Claudia til at trave. Jeg vil lige se. Må jeg lige låne et tog? Anne-Mette har det sorte. Jeg har det her under armen, så. Stopper den lige. Ja. Ej, der er det godt. Eller jo, vi kan godt lige tage en lille en, ikke? Ja, vi skal også lige få hende her.
Der kommer jeg til tager. De godt gider at komme herud. Ja. Jeg gider skal vi også lave sådan en aktiv video, som overrasker til drengene. De her boller der, de er virkelig højt på til ham. Ja.